kører vi til Jylland. Vi rejser over mod Varde. Vi skal i krig. Vi skal over mod Oksbøl. Der er en af de største militærøvelser, der har været i Danmark i lang tid. Små 2.000 danske soldater løber rundt over i Varde, men det er faktisk ret seriøse perspektiver, fordi en del af dem skal faktisk til Afghanistan på hold 17, tror jeg det er, her i slutningen af måneden. Vi er stadig i krig i Afghanistan, det er der ikke så mange, der måske vil tænke over. Den store historie var i sommeren 2013, at vi trækker os hjem fra den her meget omdiskuterede krig. Men nu tager vi til Varde og ser, hvordan man forbereder sig i sådan en grå, kold januardag. Hvordan forbereder man sig til at skulle tage i krig i 40 graders varme i Helmand i Afghanistan? Så er vi i, i Vestjyllands land, og det går fra vestkysten Oksbøl hen til østkysten omkring Vejle, som så er hovedstaden. Så har vi Nordjylland, Kingdom of Nordjylland op nordpå, og så har vi Sydjylland nede sydpå, der strækker sig ned i, ned i Tyskland. Og grænsen den løber lige syd for Esbjerg. Det peakede med større aktion, hvor der kom flere helikopter ind og satte nogle styrker ind ned, som skulle ind og finde en gerningsmand i Sønderjylland, og det var Nordjylland, der kom ind. Eller var det omvendt? Det gør de helt klart for mig. Men modparten, der var på den anden jorden, var klædt ud som afghansk lokalbefolkning, og det er mange af dem, det er sprogofficerer, som vi snakker og lærer de forskellige sprog. Jeg hedder Sorine Vredstrøm, og jeg er under uddannelse til arabisk sprogofficer. Så vi er nogle stykker, der er med i den her øvelse i dag. Ej, jo, ahna, er det fint, han kan vi chop chop. Er det fint, du fahmin? Måske næst. Måske næst. Måske næst. Måske næst. Måske næst. Helikopter, tjekadar. Hej. Så bare, hvad hedder det, så bare stikke afsted med jer, og så se, hvor langt de kommer. Ja. Og hvis I nu, hvis I nu vælger, når de kommer ind, I vælger at løbe i en forkert retning i forhold til, at I løber hen til dem, så må I komme tilbage og så lave lidt forstyr eller sådan noget, så I kan komme og skyde lidt eller sådan noget. Ja, lige for stress. Kom med det! Han er bare... Det var 24 timer af Oksbøl-lejren. Nu er vi kommet ud igen i virkeligheden. Det er ligesom, når du træder ind i militærverdenen, så i samme øjeblik, så træder du ud af den her verden. Inden i militærverdenen er alt anderledes. Der er ikke kapelarteskum og små diskussioner om politikers overvalg, der måske er forkert. I militærets verden, der handler det kun om én ting. Det handler om at overleve. Louise! Ja? Kom ind i kampen, det er dig, der er øjen på det lort derovre! Kom ind, stilling! Har det!